Jeg er slet ikke imod, jeg er ikke imod de hurtige tegnefilm og den hurtige klipning. Vi kan altid diskutere for imod, hvad kan børn faktisk kapere, hvad kan de faktisk tage ind? Fordi vi kan jo godt se, der er forskel på den måde, man lavede tegnefilm i 70'erne og så frem til nu. Klipningen er ekstrem hurtig, og det kræver rigtig meget af vores børn, ikke? Og følge med i det, så vi går også ind og sådan vender deres hjerner til det, samtidig med, at de faktisk ikke er gearet til det. Det synes jeg er en uheldig udvikling. Jeg synes, de skal have lov til at dvæle mere og fokusere, ikke? Men vi kan jo fylde dagen med det ene og det andet. Ja, lige præcis. Så jeg tilbyder bare noget andet. Det er lidt ligesom på en legeplads. Der er rutsjebaner, og der er gynger, og det skal der være, fordi det kan ingenting. Og så har jeg legehuset. Og sandkassen. Ja, hvor man kan trække sig. Ja. Fordi det er jo yin og yang.